Hej, velkommen til bloggen. Jeg er lige i Netto for at finde noget energidrik. De har hverken storteste udvalg inden for energidrik, men ved aldrig, hvad de har. Det skal jeg lige her, så skal jeg op og redigere bloggen. Og måske lige et video for Benjamin, inden at jeg skal på optagelser til klokken 1 i nat. Så er der morgenmad. Nu bliver jeg hentet. I dag, så er det jo lidt det store standoff mellem... I'm with you. Jeg er ikke særlig vild med det der ketchup nu. Okay. I står lige der og filmer en kage. Så skal der ædre med hjem til København også her. Så er det god prøve. Hjælpe det, der er alle mine ting. Vi ses til Oscar. Så er vi færdige med den film. Jeg skal fandme mig op og sove nu. Jeg ved ikke engang, hvad klokken er. Klokken den er 2. Jeg skal sove, for jeg er her at bo. Nå, jeg vil slutte vloggen her for i dag. Rasmus kommer her klokken lort i morgen tidlig, så jeg vil bare hoppe i seng og sove, inden han kommer. Så skal vi mod København og alt muligt mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad fanden vi har planlagt. Men han kommer i morgen. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med på den her korte vlog igen i dag. Forhåbentlig bliver den længere i morgen, nu når vi ikke skal på optagelser mere. Nu er vi filmet den kortfilm færdig for den her gang. Det tog en hel uge, men vi er færdige nu. Og jeg glæder mig til, at jeg kan dele projektet med jer. Der går nok lidt tid, fordi den skal sendes ud af alle mulige steder og sådan noget. Så ja, det kan være, at I aldrig får den at se. Det gør I nok. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Husk at like, abonnere, subscribe, give den et like. Husk at stemme på mig til Guldtuben. Jeg fortjener jo at få alle stemmerne. Fuck det. Vi ses i morgen. Hej hej.